afstand til person, som vi har lagt ind på vores hjemmeside, den er tænkt som et hjælpemiddel til, hvis man er ude og skal bedømme en afstand til et eller andet. Så meget, meget tit, så tager man ligesom at bruge den der med at tælle en fodboldbane frem, og så ellers på den måde bedømme afstanden. Men meget, meget tit, når man er ude i naturen osv., så er der tit andre personer derude også. Så siden er tænkt sådan ligesom et ekstra hjælpemiddel til at kan bestemme afstanden ved, at man kan se på personerne, og man kan se deres øjne, og man kan se de der kendetegn, der er ved personen, og dermed bruge det som et ekstra middel til at ligesom afstandsbedømme på.